Kaj og Bamse. Hvem Bamse søger af en hele tusse? Nå, skal vi høre eventyret? Hvem Bamse søger af en hele tusse? Okay, skal vi fortælle godnathistorien? Ja. Okay. Er I klar? Så siger vi, Daniel, læg stille. Kaj, han fik en idé en lørdag morgen. Han ville på eventyr. Det var han tit om lørdagen. Så han gik ind til sin far og sagde, far, i dag, der tager jeg på eventyr. Det var en god idé, sagde hans far. Hvor skal du hen i dag? Jeg tror, jeg tager ud til Stormlandet. Åh, sagde hans far. Det kan jeg godt huske, Stormlandet. Det er vildt fedt. Det blæser altid helt vildt meget. Det blæser nogle gange så meget, man næsten kan læne sig op af vindet. Og så er stormfolket derude. De er rigtig flinke. Fedt. Dem glæder Kaj sig til. Så han sagde farvel til sin far, så gik han ind på sit værelse og pakkede sin rygsæk. Og han skulle passe på, at han ikke blæste væk. Og Bamse. Ja. Han er jo altid modig. Bamse blæser altid væk, når han er så let. Han har jo lavet stof. Og det er faktisk rigtigt, det havde jeg slet ikke tænkt på. Fordi inde på hans værelse, der sad Bamse. Og så sagde Bamse, hvor skal vi hen i dag? Så sagde Kaj, vi skal på eventyr til Stormlandet. Åh, fedt, sagde Bamse. Stormland, det lyder sejt. Hvad er der i Stormlandet? Storm, tror jeg, sagde Kaj. Ellers så vidste han egentlig ikke rigtigt, hvad der var derude. Udover stormfolket, det havde hans far jo sagt. Hvad skal vi have med derud, sagde Kaj. Vi skal have en drikkedunk med. Yes. Kaj, han pakkede sin drikkedunk. Han tænkte altid, at det var en trylledrik, han havde med. Men det var altså bare en drikkedunk fyldt med rød saftevand. Og så pakkede han en masse andre ting. Men han lavede det bare. Den der. En trylledrik? Ja, en trylledrik. Så sagde han til Bamse, du Bamse, vil det ikke også være en god idé måske at tage en paraply med? Hvorfor det, sagde Bamse. Jo, altså, nogle gange når det stormer, så regner det jo også. Og det vil være træls at blive alt for våde. Det er en god idé, sagde Bamse. Bamse, han blev jo blæst væk, for han er jo lavet stof. Det finder vi ud af det egentlig. Der kan jo ryge regn i ham gennem hullerne. Regn laver i huller i tæer. Vi ved ikke, om det regner ud i Stormland, men Kaj han sagde, Bamse, gider du ikke tage en paraply med? Og så sagde Bamse, det skal jeg nok. Og så gik de ud i haven sammen. Og ude i haven, der kiggede de hen på stakittet. Og så sagde du, klar Bamse? Jeg er mega klar, sagde Bamse. Og så gik de hen, og så kravlede de under stakittet. Ud til krattet ud bagved. Og da de var kommet ud på den anden side af stakittet. Så kan de på blåmejden. Så var de helt bittesmå. Det var man altid, når man kom ud på den anden side af stakittet, så kaldte de nemlig på blåmejsen. Blåmejse! Blåmejse! Hvad hedder blåmejsen egentlig? Jeg har også sådan noget Daniel. Ej, den kan da ikke hedde Daniel. Ja! Jo, jeg ved, at den hedder Daniel. Skal den hedde Daniel? Ja. Okay. Blåmejsen, den hed Daniel. Daniel, råbte de. Blåmejse, Daniel! Og så hørte de lige pludselig de der små, bitte, fine. Det der susen. Man kunne høre det der banken fra en lille bitte fugl, der basker rigtig hurtigt med sine vinger. Og det var blåmejsen, der hedder Daniel. Faktisk synger blåmejsen først lige ret flot, synes jeg. Ja. Og den blommeis, der hedder Daniel. Ja, blommeis, den Daniel. Ja. Og prøv at høre, hvad der er udenfor. Hvad er det? Jeg tror, det er en rumraket. Nej, jeg tror bare, det er en flyver, der flyver hen over himlen. Skal den da lukke igen, så fortæller vi historien videre. Hvad?
Så kom blåmejsen, så sagde den: "Hej, Bamse." "Hej, hej, Kai. Hvor skal vi hen i dag?" "Vi skal til Stormlandet." Sagde blåmejsen. "Der kan jeg jo ikke være." "Hvorfor kan du ikke det?" "Jeg er jo så lille. Stormen blæser mig bare væk." "Nå, så må du må hellere save i udkanten, fordi så kan vi, så må vi gå ind til Stormland, fordi vi skal spille til Stormland i dag." "Det er bare i år," sagde blåmejsen. "Jeg ved lige, hvor jeg sætter jer af, så." Og så kravlede både Kaj og Bamse op på blåmejsens ryg, og så lettede den. Det kildede altid i maven på Kaj, når han fløj på, når blåmejsen lettede. Det var ligesom, når han havde prøvet at være på ferie med mor og far, sidde i en flyver. Det var den der, så var man oppe i luften. Og så fløj den op over skyerne. Helt op over skyerne. Og først så kunne de slet ikke se noget, for der var skyer over det hele. Og det var ligesom om, når de rakte hånden ud, så kunne de mærke de der kolde skyer ved siden af hinanden. Eller ved siden af sig. Men lige pludselig, så kom de op over skyerne. Og så kunne de se eventyrlandet rigtig langt frem. Langt frem, der kunne de se togbjergene. Og Engsejlersletten. Og Krakkenbugten. Og Krakkenbugten. Og de kunne se den i ham. Og Rosinkassen. Rosinkassen? Nej, der hvor skelettet og monster. Den store ruin. De kunne se den store ruin. Og de kunne se Troldeskoven. Og langt, langt ude til den ene side, der kunne de se en masse træer, der stod halvt, skrå, som om de var ved at falde, og deres blade raslede helt vildt meget. Og græsset, det lå også helt ned, og der var blade i luften. "Der," sagde Kaj, "det er Stormlandet." Og det var det ganske rigtigt nok også. Blåmejsen landede lige på kanten af Stormlandet, og så sagde han farvel til de to. Og så gik Kaj og Bamse afsted i Stormlandet. Og var det lige på kanten? Ja. Det blæste i Stormlandet. Det stormede så meget, at vinden den hylede. Sagde det hele tiden. Og det blæste så meget, at de måtte læne sig op ad vinden. Sådan hele tiden, mens de gik fremad. Så måtte de læne sig op ad vinden, og deres og Bamse har godt nok lavet stof, men heldigvis blæste han altså ikke væk. De kunne godt kæmpe sig fremad. Det var hårdt at gå, gå fremad. Og hvad hedder det? Kajs tøj, det piskede omkring ham, og det blaffrede det så. Og pludselig så de foran dem, der stod der 7 ryttere, 7 mænd på nogle store heste. Og tøjet blaffrede rundt om dem. De havde helt sort tøj på, og det flagrede rundt om dem i stormen. Og de havde lilla hår, og det her lilla hår, det var mega langt, og det piskede omkring deres hoveder. Piskede. Og de kiggede ned på dem, men det var ikke, de så ikke farlige ud, for de smilede. Og så sagde deres anfører, deres høvding, han sagde: "Vær hilset, Kaj." "Han kender dit navn," sagde Bamse. Og Kaj, han sank lige noget spødt, fordi han skulle lige vende sig til, at det var sådan nogle store, kæmpe mennesker på nogle kæmpe, kæmpe, kæmpe flotte heste. Og hestenes hår og manke, den blafrede også over det hele. Og der var blade i luften, fordi det stormede stadigvæk. Og græsset lå ned. Og så sagde Kaj: "Er I stormfolket?" Og det var det. De var stormfolket. Og så sagde stormfolkets høvding, at han var mega glad for, at Kaj var kommet til eventyrland og til stormlandet, fordi han havde mistet sin hundevalp. Ja. Hans hundevalp var blevet væk. Han havde ikke set den i 2 dage, og han var så bange for, hvor den var blevet af. "Det skal vi nok ordne," sagde Bamse. For Bamse har altid modet. Og han var slet ikke bange for, hvad end der kunne have været sket med den hundevalp, så skulle de nok finde den. Men Kaj, han blev lidt nervøs, for han kunne godt se ansigtet på ham der høvdingen, at der var noget, der ikke var så godt. Så spurgte Kaj:
Har du en idé om, hvor din hundevalp er? Det havde høvdingen. Den var blevet taget af de store edderkopper. Hvor er de store edderkopper, sagde Hvor er de store edderkopper, sagde Kai. Helt et andet land. Hvad siger du, Jonas? Helt et andet land. Ja, de var i hvert fald stadig i eventyrland, men de var ikke i stormlandet, fordi edderkopper kan ikke holde til stormen, for de blæser nemlig væk. Men de var over... Men de kan jo bare vende sig fast. Med deres spindelvæv. Jeg tror ikke, deres spindelvæv er stærk nok til stormen. Spindelvæv er næsten det samme som storm. Ja, men ved du hvad? De var over i den gamle, gamle, mørke nåleskov. Og i den gamle nåleskov, der var der en masse kæmpe edderkopper. Og de havde taget hundevalpen. Og nu skulle de overrede den. Det gør vi i hvert fald, sagde Bamse. Og så tog de afsted. Hvad med høvdingen og de mandene, der reddede? Stormfolket, de blev tilbage. Det var kun Kaj og Bamse. Og de gik frem igennem vinden. Det blæste, og det ruskede i bladene, og det ruskede i træerne, og grenene piskede imod hinanden. Og så lige pludselig, så kom der lyn på himlen. Kaj, han kunne ikke rigtig lide at være i stormlandet. Han syntes, det var et lidt uhyggeligt land. Men Bamse, han gik foran ham, trampede afsted og marcherede, for nu skulle han over og redde en hundefald for de der onde, dumme edderkopper. Men da lynen kom, der begyndte det også at regne. Så er det godt, vi har paraplyen med, sagde Kaj. Sagde Bamse. Den tror jeg nok, jeg har glemt hjemme på dit værelse. Du glemmer altid tingene, sagde Kaj. Nå, så må vi altså gå. Så må vi finde os i, at vi bliver våde. Og så bliver de våde, fordi det regn begyndte at piske ned, og det stormede, og det lynede. Men stoffet, det blev ikke regnet på, fordi... Det stoppede lige pludselig. Giv mere regn i. Det ramte bare ved siden af Bamse. Ramte det ved siden af dem? Nej, det kom bare ved siden af Bamse. Nå, men heldigvis så kom de hen til den gamle mørke fyrskov. Og fordi at der var så mange gamle store fyrskov, eller træer, så var de i læ for den der storm, som var ude i stormland. Og så sagde Kaj, hvad gør vi nu? Jamen, vi lister vel ind igennem fyrtræerne og leder efter de der edderkopper. Og så når de kommer, så siger vi, giv os den hundevalp, eller så får I tæsk, sagde Bamse. Eller hvad, det tror jeg altså ikke er en ret god idé, sagde Kaj, fordi vi ved ikke, hvor store de der edderkopper er. Og hvis de nu er... Edderkopper, de måske spænder den fast, den de når... Og giv mig smask. Ja, lige præcis. Hvis det er kæmpe edderkopper, er de lige så store som en elefant. Ja, vi ved slet ikke, om de er mega store som en elefant, eller om de kun er lige så store som en hund. Og vi ved jo heller ikke, om der er... Det glemte vi helt at spørge dem, ham der høvdingen af. Vi ved jo ikke, om der er 3, eller om der er 300. Jeg håber kun, der er 3, sagde Bamse. Men hvis der er 300, så skal de også nok få tæsk, sagde han. Jeg tager dem bare i benen, og så svinger jeg dem rundt i luften, og så banker jeg dem ind i træerne. Bum, en, bum. De kan bare komme an, Katty. Der var ikke noget, Bamse var bange for. Han var modig, og han var sej. Okay, lad os så gå ind igennem træerne, sagde jeg. Men hvad med, hvis Bamse han blev gribet fast? Ja, det må vi høre. Så gik de længere ind, og længere ind, og længere ind. Og den mørke fyrskov blev endnu mørkere. Den endnu mørkere fyrskov blev endnu mørkere. Og det regnede, fordi... Så sagde Kaj, shh, hvad er det? Så lyttede de. Grimle. De kunne høre noget rasle i bladene. Det lød virkelig meget, som en masse ben, der kravler i nogle visne nåle. Det er kæmpe edderkopperne. Hvad gør vi nu? Så gik de hen til et fyrtræ, og så kiggede de frem lige så stille. Og lige der foran dem, i en lysning i den mørke fyrskov, der kunne de se 12 store edderkopper på størrelse med... Hvor store var de? En elefant.
Hvor større skal de være så store? Aha. På størrelse med en elefant. 12 kæmpe edderkopper på størrelse med elefanter. Sagde Kai. De er jo kæmpe store. Jeg tænkte ikke, de var så kæmpe store. Ja, men til gengæld er de kun 12, sagde Bamse. Dem kan vi nemt ordne. Bamse, hold nu op. De er meget større end dig. Vi kan da slet ikke banke de der 12 store kæmpe edderkopper. Men så hørte han lige pludselig et piv med det hele. Piv, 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 piv. Og så så de, at høvdingens hundevalp, han var fanget midt i et spindelvæv. Et kæmpe spindelvæv. Vi bliver nødt til at gå hen og redde den. Hey, jeg har en idé, sagde Bamse. Den der trylledrik, du har med i dag, er det ikke en usynlighedsdrik? Jo, det tror jeg, det er en usynlighedsdrik i dag. Så foreslår jeg, at du drikker den. Og så går du hen. Og så... Og hvad så, sagde Kai? Og så tager han hundevalpen. Kan du så ikke tage hundevalpen? Jamen, hvis jeg tager hundevalpen, så er det da lige meget, om jeg er usynlig eller ej. Så opdager de jo en hundevalp svæve igennem luften, og så sætter de jo efter den. Nå ja, det er rigtigt, sagde Bamse. Hvad så, hvis du går... Jeg har det. Kan du ikke? Har du ikke det der gamle snor med i rygsækken, du plejer af? Jo, sagde Kai, det er en god idé. Så kan jeg tage snoret, og hvad så? Så kan du binde deres ben sammen. Alle deres ben? Ja, sagde Bamse. Det er en mega god idé. Bind alle deres ben sammen. Og så når du har gjort det, så tager du hundevalpen, og så løber du. Og så kan de ikke løbe efter dig, fordi så snubler de i alle deres ben. Kan jeg godt binde deres ben sammen, uden de opdager det, tror du? Det tror jeg i hvert fald, du kan. Og hvis de opdager dig, eller hvis de gør noget, så kommer jeg frem, og så brøler jeg som en sulten løve. Og så er det lige meget om de er store som elefanter, så skal de nok løbe væk. Tør du godt det, sagde Kai. Jeg tør alt i hele verden, sagde Bamse. Og så gav de hinanden håndslag på, at det var det, de gjorde. Og så tog Kai, han tog sin trylledrik, og så drak han den. Og så blev han helt usynlig. Og så grinede Bamse, fordi han kunne ikke se Kai, men han kunne se, at hans task åbnede sig, og at snoren svævede op af tasken. Og så pludselig så forsvandt den om bag træet, og så vidste han, at Kai havde gået hen til edderkoppen. Og Kai han listede. Det kunne godt være, at han var usynlig, men han skulle stadigvæk sørge for at ikke lave så mange lyde. Så han listede, og han listede, og han listede. Nu kunne han lugte edderkopperne. De lugtede forfærdeligt. De lugtede af... Men hvor var de henne? De var ude i lysningen i skoven, og de lugtede af... Var de henne de bo nu? Nej, de var ude i en lysning ude i fyrskoven. Men hvor de deres lugtede... bo? Hvor deres bo? Men de er ikke i deres bo. Deres bo er lidt væk. Men han kunne lugte edderkopperne. De lugtede af... Hvad lugtede edderkopperne af? Det fæleste i hele verden. Hvad siger du? Det fæleste i hele verden. Det fæleste i hele verden, og hvad er det? Jeg ved det ikke. Og de lugtede klister. De lugtede klister, og de lugtede som det fæleste i hele verden. Jeg tænker lort. Ej, jeg tror ikke, at edderkopper lugter af lort, men de kan måske lugte af... Affald. Affald. Og klister. Og så kravlede han hen, og så gik han... Hvem gammelt tørt med pervoks? Ja, de lugtede af gammel, tørt modellervoks. Og det andet, vi og klister, sagde. Og klister. Og så gik han hen. De var så store, han kunne gå... Og lort. Nej, ikke lort. De lugter ikke lort. Men han kunne gå ind under deres kroppe og ind under deres ben. Og så tog han snoren. Og så bandt han det rundt om dens ene ben. Og rundt om det andet ben. Og rundt om det tredje ben. Og rundt om det fjerde ben. Hele tiden ind og udviklede han dem. Der var jo 8 ben for hver edderkop, og der var 12. Der var 12 edderkopper. Så er det 8 gange 12. Så er det 8 gange 12. Det var rigtig mange ben. Hvor mange ben er det? Og Kai, han var ikke så god til matematik, så han kunne ikke regne det ud. Bamse, han ville garanteret kunne have regnet død, men Kai, han vidste ikke lige helt, hvad 8 gange 12 var. Men det var 96 ben. Og han viklede dem ind og ud, og ind og ud. Ind og ud af det ene ben, ind og ud af det andet ben, ind og ud af det andet ben. Heldigvis så stod de meget tæt, så han viklede snoren rundt om og rundt om og rundt om. Han håbede, han havde nok snor.
Han håbede, men han kunne se, hans snorbund det blev mindre og mindre og mindre. Og imens så edderkopperne, de bevægede sig lidt, de gned sig sådan lidt rundt. De havde lange hår på deres kroppe, og han kunne se, de havde sådan nogle store hugtænder og 8 øjne hver. Hvor var de ulækker, og de lugtede klistret og gammel modellervoks. Og pludselig, da han var kommet til ben nummer 62, så kunne han mærke, at hans snor ikke var længere. Lige pludselig så kom han bare til enden af sin snor. Men problemet var, at han fik så stort et chok, at han væltede. Han faldt over sin egen ben, lige så lang han var. Og så kom han til at hive i snoren, og i det han hævde i snoren, så trak han benene væk under den edderkop, han var ved at binde sammen. Så lige pludselig, så røg dens ben sammen, og den faldt ned, næsten lige over ham, ned på jorden. Og alle edderkopperne, de begyndte at krible og krable, og de begyndte at tænke, hvad sker der her? Hvorfor er vi bundet sammen? Men de faldt over hinanden, og Bamse ude bag fyrskov, eller ude bag træerne, han tænkte, nu er der noget galt, han har brug for min hjælp. Så han stormede frem for fyrtræet, og så brølede han som en sulten løve. Han sagde, mens han baskede med sine bamsearme, og så lige pludselig så havde han 12 edderkopper, som kiggede på ham, alle sammen mega sure. Og de var sure? Edderkopperne, for de tænkte, måske kan vi spise en hundevalg, men vi kan i hvert fald også spise en bamse. Men Bamse, han var modig, så han stod og var klar til at tage imod dem med sine bamsepoter, og overhovedet ikke andet end sine bamsepoter. Og edderkopperne, alle 12 edderkopper, de begyndte at løbe på en gang. Men de var viklet ind i den snor, som han havde bundet rundt om alle deres ben, så de faldt pladask over en stor bunke, og alle deres ben blev filtret godt sammen. Og Kai, han skyndte sig hen og greb hundevalpen, tog den under sin arm, og så begyndte han at løbe. Og lige det, han begyndte at løbe, der stoppede trylledrikken med at virke. Så han kom lige pludselig til syne igen, og så edderkopperne, at de havde bare blevet en snydt. Så de blev endnu mere sure, og så ræsede de efter Kai. Og Kai, han løb, og han løb, og han løb ud igennem fyrskoven. Han løb, og han løb, og han løb. Men benene var jo bundet sammen. Jamen, Kai løb, og løb, og løb, og løb, og løb. Og Bamse løb, og løb, og løb, og løb. Og edderkopperne prøvede at løbe, men de faldt over hinanden. Bortset fra, at der var 3 af dem, som jo ikke var nået at få bundet deres ben sammen. Og de var lige i hælene på Kai og Bamse. Og ved I hvad? Edderkopper kan altså løbe rigtig hurtigt, når de har 8 ben. Så de kom tættere og tættere på. Og Kai han råbte, løb Bamse, løb! Og hundevælpen sagde, piu, piu, piu. Og Bamse sagde, lad os vende om og give dem tæsk. Lad os gå om, vende om og give dem tæsk. Og Kai han sagde, nej, løb, løb, løb. Og de kom ud af fyrskoven, og vinden begyndte at blæse dem lige ikke i hovedet. Fordi da de var på vej hen til fyrskoven, der havde de den i ansigtet, men nu der havde de den i ryggen. Fordi at den, nu så havde de medvind. Og så, hvad med edderkopperne? Og så fik de fart på, for nu er der blæst, og edderkopperne var lige i hælen af dem. Men selvom de var så store som elefanter, så kunne de slet ikke holde balancen i den her meget stride og meget hårde blæst. Så de blev de skøjtede rundt, som om at de var på is. De kunne slet ikke bevæge sig rigtigt. Rulleskøjter. Ja, som om de havde rulleskøjter på. Så de blæste og fløj, og lige pludselig så var der en, der lettede, ligesom om det var en drage, og fløj lige hen over hovederen på Kai og Bamse, og Kai han begyndte at grine. Se, flyvende edderkopper. Det har jeg aldrig nogensinde set før. Og den anden fløj den helt anden vej, og så begyndte Kai også at grine. Men den sidste, det var den største edderkopper, den var næsten oppe i nakken af dem, og Kai han råbte, løg! Men Bamse, lige pludselig så stoppede han bare op, boink, og så, fordi han stoppede op, så faldt edderkoppen over ham, fordi den havde slet ikke troet, at han ville stoppe, boink, pum, pum. Og så rullede den, ligesom om, at den var blevet til en bold. Rullede og filtrede alle dens ben ind. Og til sidst så lå den på ryg, og hele dens ben havde slået en knude, og den så arg ud, men også lidt fortumlet og forvirret. Og Bamse, han gik hen og sagde, ha, det skal du være glad for, edderkop.
ellers havde du fået med mig at bestille, og så løb de videre. Og nu var der slet ikke nogen derinde, der jagtede dem mere, så de kunne tage det lidt mere med ro. Nu travede de afsted, fordi de løntede afsted, fordi de var også ved at blive lidt forpustet. Og lige pludselig foran dem, så var de der mænd, der igen stormfolket på deres heste. Ja, og høvding. Og høvding var der også. Og høvding, han begyndte næsten at græde af glæde, fordi nu kunne han se, at hans lille hundevalp var kommet tilbage, og han sprang ned fra sin hest, og hans lille hår blafrede i vinden, og hans sorte hår, sorte tøj blafrede i vinden. Men hundevalpen sprang ned fra, sprang ned fra Kajs arm, og løb hen og omfavnede høvdingen. Og høvdingen, han græd af glæde, og han sagde, tak Kaj, tak tusind, tak Kaj og Bamse, fordi at I har bragt min hundevalp tilbage til mig. Han var så glad, og alle de andre fra stormfolket, de klappede i deres hænder, fordi de var så glade. Og lige mens at Kaj, han sad og blev så glad for, at han havde hjulpet høvdingen, så hørte han noget igennem stormen. Igennem bladenes raslen, og igennem grenenes raslen, og igennem den hylende vind, der hørte han noget. Det lød som nogen, der råbte. Kaj! Kaj! Vi skal spise. Vi skal spise. Det var hans mor, der råbte. Og så kiggede han over på Bamse og sagde, nå, Bamse, vi må også til at hjælpe. Det må vi, ja, sagde Bamse. Og så gik de ud. De tog afsked med høvdingen, og så gik de ud til Blåmejsen, som ventede på dem ude for den. Må, skal høvdingen også med? Nej, høvdingen skal lege med sin hundevalp, for han var glad for, at jeg har fået sin hundevalp tilbage. Og så satte de sig op på Blåmejsen igen. Hvem er så de der? Hvem er de anden? De andre, de bliver også ved høvdingen. De skal alle sammen lege med hundevalpen. Og så satte de sig op på ryggen af Blåmejsen, og Blåmejsen fløj dem hele vejen hjem til stakittet. Og så kravlede de under stakittet. Og så sagde de til hinanden, hold fast mand, det var bare et mega spændende eventyr. Ja, sagde Kaj, men jeg tror altså godt, jeg kunne undvære kæmpe edderkopper lige de næste par dage. Det blev Bamse enig om, og så gik de ind og spiste aftensmad. Du har lyttet til en Kaj og Bamse podcast, fortalt og fundet på undervejs af Martin Christensen, med hjælp fra Jonas og Daniel.